første man skal gøre, det er at lægge garn til side til at slå masker op. Så tager man tråd ind her og holder et stykke sådan her. Så plejer jeg at holde tråden med min lillefinger og min tommeltot og tage den 2 gange rundt om fingrene per 10 masker, jeg skal slå op. Så det vil være 10 masker. Og så vil jeg bare gøre det for så mange gange, som jeg nu skal have. Sådan der. Så har jeg lagt garn til side til at slå masker op. Det jeg nu skal, det er at lave den første maske. Det gør jeg ved at holde tråden sådan her. Folde den over. Sådan her. Og tage den her tråd igennem den her løkke. Sådan her. Og så har jeg lavet den første maske. Vis det lige igen. Sådan her. Folder den over. Og tager den her tråd ind i den her løkke. Og strammer til. Og så har jeg lavet den første maske. Og jeg kan tage den på min strikpind. Sådan her. Og stramme til. Det jeg skal nu, det er at slå de resterende masker op. Og det gør jeg ved at holde tråden sådan her. Og bruge min tommel og pegefinger. Og sprede de her tråde. Og så holder jeg med min andre finger på den her første maske. Og så tager jeg altså den højre strikpind her. Og tager den her tråd. Henter den anden tråd. Og ud igen. Og stramme. Man skal ikke stramme for meget. Fordi så kan det være lidt besværligt. Men det skal være sådan nogle løkker her. Så jeg holder tråden sådan her. Og bruger min pind til at tage den ene tråd. Hent den anden. Og ud igen. Og på den måde så slår jeg op de masker, som jeg bagefter skal strikke. Så det vil jeg bare blive ved, indtil jeg har det maskeantal, som opskriften siger. Nu har jeg slået op det antal masker, som jeg skal bruge. Og jeg er klar til at starte og strikke rundt. Og når man strikker rundt, så skal man strikke den første maske, man slår op. Og på den måde vil man strikke rundt på rundpinden. Det der er vigtigt, det er at passe på, at ens masker, de er ikke snoede. Så de er ikke sådan er snoede sådan her. Men at alle ligger den rigtige vej. Fordi ellers så kan man ikke strikke roen. Så man skal lige sørge for, at de er alle den samme vej. Sådan her. Nu kan I se, at alle ligger, skal vi se, sådan her. Samme vej. Når man så skal starte og strikke, så er det meget vigtigt at starte med den her tråd, der hænger fast i garnnøglen, og ikke den anden tråd her. Så man starter med at strikke den første maske, man slår op. Og i denne opskrift skal man strikke rim. Nu er jeg klar til at strikke min første maske. Men inden jeg gør det, så placerer jeg en maskemarkør på strikpinden. Og på den måde så vil maskemarkøren altid markere omgangens begyndelse. Så den første maske er en ret maske. Den strikkes ved at tage højre pind ind i masken og henter tråden og ud igen. Jeg kan lige vise det igen. Man tager den højre pind ind i masken, henter tråden og ud igen. Og på den måde har jeg strikket en ret maske. Når man skal strikke en vrangmaske, så plejer jeg at tage tråden. Der er nemlig forskellige måder at strikke vrang på. Den måde jeg gør det på, det er at tage tråden foran arbejdet,
tage den højre pind bag tråden, ind i masken fra den her side, henter tråden og ud igen. Så jeg strikker en vrangmaske. Altså jeg tager tråden foran arbejde, tager pinden bag tråden og ind i masken fra den her side. Ikke fra den her side, som er ret, men ind fra den her side og henter tråden. Og tit bruger jeg min finger til at holde på tråden og få den ud igen. Og så er pinden, og så er jeg strikket en vrangmaske. For at strikke rib, så skal man strikke anden hver ret og vrang. Så jeg startede med at strikke en ret maske, så strikkede jeg en vrangmaske, og jeg skal derfor strikke en ret maske igen, efterfulgt af en vrangmaske og en ret maske og en vrangmaske. Og sådan bliver jeg bare ved hele omgangen. Og det der er smart, det er at man kan se forskel på ret og vrang. Det kan man nemlig ved at den masken, hvor der er en lille klump på, det er en vrangmaske. Mens der, hvor der er et V, det er en ret maske. Så man kan se her, at der er en vrangmaske her, og en ret, vrang, ret, vrang. Og dermed så ved jeg, at det næste maske skal være ret. Så jeg strikker en ret maske, så kan man se det her V, og det betyder, at jeg skal strikke en vrangmaske. Og sådan bliver man ved hele omgangen rundt. Nu er jeg snart kommet til min maskemarkør, som betyder, at jeg snart har strikket den første omgang. Så her strikker jeg lige de sidste masker. Så jeg strikker en ret maske sidst. Så jeg strikker en vrang, en ret og en vrang. Så er jeg kommet til min maskemarkør, som jeg bare tager over på min anden pind, og er så klar til næste omgang. Og for at skabe den her rib-effekt, så er det meget vigtigt, at man bliver ved at strikke retmasker på retmaskerne og vrangmasker på vrangmaskerne. Så den første maske er en ret, og derefter en vrang, en ret og en vrang. Og sådan bliver man ved, og man kan se her, at de her V'er, de vil fortsætte op over som retmasker, og de her klumper eller bølge, eller hvad man skal kalde det, vil fortsætte op her som vrangmasker. Så man skal altid strikke ret på retmaskerne og vrang på vrangmaskerne. Og sådan vil man blive ved, så langt som nu opskriften siger.